Det kan Christian få. Ja, hvad kan jeg dig med? 4 franske og sylde, siger du. Det bliver 45 og 3 øre. Ved du hvad, jeg kan også give dig et super tilbud på 2 resterende lille kroner for en lille sum af 30 kroner. Du vil købe kaffe med selv. Det går lige op i en større enhed. Du kan også godt få et års forbrug af kaffe for kun 4.603 kroner. Det er et lille lortebeløb, og ved du hvad? Det er pishammerende billigt. Kan du fatte det? I din sylte. Og jeg vil også gerne sælge til dig det her sindssygt tilbud. 10 røde pølser, 2 brød, en flaske ketchup, en flaske Ramo og en pisse stor flaske sennep. Det er sådan et beløb. 10 pølser, ikke? Kan du fatte det? 10 røde pølser, 2 brød, ketchup, sennep, Ramo, 100 kroner. Du får det. Jeg laver også til de fester. Hvis du skal over 100 meter til fest, det kommer 500 kopper kaffe, 20 kroner. Pisse godt tilbud. Og jeg kan love dig.